Og her en rigtig juletegnefilm om nogle stakkels børnehjemsbørn i kløerne på den onde leder af børnehjemmet, og om grantræet, som børnene er sikre på er et trylletræ. Ja, så er det jul. Og julen er der skrevet mange historier om. Alene i den her bog står der en hel masse julehistorier. Og her har vi den, som vi skal høre i dag. Det er en rigtig julehistorie, som udspiller sig i en lille by højt oppe i det nordlige Amerika. Historien handler om nogle børn på et børnehjem og om et grantræ. Børnehjemmet blev ledet af en meget ond kvinde, som hed fru Mavilda. Hun tvang de små børn til at arbejde hårdt. Børnene havde ikke noget legetøj, og nyt tøj fik de aldrig. Men de havde en ven, grantræet, som de kaldte fru Godthåb. De troede nemlig, at træet var et trylletræ, som en skønne dag ville sende dem en mor og far, som ville adoptere dem og bringe dem væk fra den frygtelige fru Mavilda. Fru Mavilda var meget snu. Hun tog sig ikke spor pænt af børnene, men det troede folk, at hun gjorde. For eksempel havde hun en sød kjole med flæser og en jakke og et slips, som hun gav børnene på, når borgmesteren kom på besøg. Så borgmesteren troede naturligvis, at fru Mavilda var sød ved børnene. Men når borgmesteren havde afleveret de penge, som folk havde indsamlet til børnehjemmet, så blev det fine tøj hævet af børnene og hængt tilbage i skabet til borgmesterens næste besøg. Ja, de stakkels børn. Alle de penge, som fru Mavilda fik, brugte hun på en skrækkelig måde, for hun havde mange dårlige vaner. Hun ringede efter sine dumme venner, og så sad hun sammen med dem og lå og drak og spillede kort hele natten. Så, der røg børnenes mad, sagde fru Mavilda grinende, hver gang hun tabte i kortspil. Det skete ofte, at børnene blev sendt i seng uden at få aftensmad. Det skete for eksempel, når hun opdagede, at de havde besøg af den herreløse hund, som børnene kaldte Lakrids. Stakkels Lakrids. Han var en god hund, men han var lige så ensom og forladt som børnene. Nå, men vi må i gang med historien. Den begynder med, at der kommer et ung par til byen for at skabe sig et nyt liv. Folk anbefaler, at de søger hjælp hos borgmesteren. Borgmesteren siger til manden, at han kan skaffe ham arbejde på savværket, men at han foreløbig må bo på et pensionat uden sin familie. Men konen og børnene kan flytte ind på børnehjemmet, hvor de kan få kost og logi, hvis konen vil gå fru Mavilda til hånde. Men det bliver fru Mavilda ikke glad for. Nå, er det jer? Vi kommer fra borgmesteren. Ja, det ved jeg. Han har lige ringet. Jeg må gå nu. Pas godt på dig selv og børnene, Judy. Jeg er tilbage inden jul. Bare rolig, Ray. Vi klarer os. Ha' det godt så længe. Farvel, børn. Vær nu artige. Nå, sker der noget? Det er dit værelse. Jeg har ikke andet. Det er udmærket. Jeg kan bare lægge den gamle madras på gulvet til børnene. Du kan tro nej. Dine børn kan bo sammen med de andre børn og følge de samme regler som dem. De skal ikke have særbehandling. I kommer med mig, børn. Og hvad dig angår, så står du op 7:00 og laver morgenmad til børnene. Og bagefter så skal der gøres rent. Aftensmaden er 6:00, så børnene kan ligge i deres senge 7:30.
Jeg vil ikke se nogen børn oppe efter 7:30 om aftenen. Du kan være sammen med dine børn, når du har klaret dagens arbejde, men kun en halv time. De andre børn skal sove. Bare rolig, frue. Jeg skal nok gøre, som de siger. Her skal I to sove. Sørg for at have rene fødder, så sengetøjet ikke bliver snavset. Læg jeres tøj pænt sammen. Ikke noget mere slås. Jeg vil ikke høre nogen larm, og pudekampe er strengt forbudt. Er det forstået? For hvis I tror, at I slipper for straf, fordi jeres mor bor her, så må I tro om igen. I får samme behandling som dem. Husk det. Flere unger. Det var lige, hvad jeg stod og manglede. Der sidder de så, de stakkels børn. Vil I låne min bamse, spørger lille Lili. Og det vil de meget gerne. Min bamse har altså kun én arm, siger Lili. Men min mor siger, at julemanden vil give mig en ny arm til den i julegave. Mor, kom her og se fru Godthåb. Hvor er hun henne? Jeg kan ikke se hende. Hvor? Hvad er det, der er så morsomt? Fru Godthåb er det træ der. Hun passer på os. Når jeg er bange, så tænker jeg på, at hendes grene og arme, der holder om mig, så får jeg det bedre. Jeg ville ønske, at jeg kunne læse, for så ville jeg læse en historie for hende. Og jeg ville ønske, at hun kunne læse en historie for mig. En skønne dag vil fru Godthåb give os en mor og en far og et hjem, hvor vi kan bo sammen med Lakris. Lakris? Hvem er Lakris? En hund? Jeg vidste ikke, vi havde en hund. Ikke så højt, mor. Fru Mavilda vil ikke have, den er herinde. Hvis fru Mavilda ikke vil have den herinde, så synes jeg ikke, den skal være her. Jeg vidste, vi ikke skulle have vist ham til jeres mor. De voksne holder altid sammen og ødelægger alting. Stakkels Lakris, du må hellere gå. Der er koldt derude, siger Lili. Han bliver forkølet. Godt. Så må jeg jo lade, som om jeg ikke ved noget om dig, kammerat. Men du trænger alvorligt til noget. Sådan, min ven. Nu er du ikke herreløs længere, og så kan hundefangeren ikke tage dig. Skal vi ikke også gøre noget for at få Godthåb? Spørger lille Sarah. Jeg har en idé. Lad os gøre fru Godthåb rigtig flot. Hjælp mig med at bære de brædder derhen. Judy! Kom herop, nu! Hvem har bygget det? Nu skal jeg sige dig noget. Du er her for at arbejde, og ikke for at lave den slags pjat. Men jeg er færdig med mit arbejde. Er du færdig med at vaske, og stryge, og rengøringen? Og jeg har også pudset vinduer og bonet gulv. Så kan du godt gå. Efterhånden som tiden gik, var Judy mere og mere sammen med børnene. Det var også noget, borgmesteren lagde mærke til, og han blev glad for det. Hvor har de det hyggeligt, sagde han. Hun er vel nok en sød dame. Det gik rigtig op for Judy, hvor meget træet betød for børnene, og børnene selv havde aldrig været så glade og lykkelige.
De kom alle sammen til at holde lige så meget af Judy, som hun holdt af dem. Borgmesteren blev ved med at komme med penge til fru Mavilda. Han kunne jo ikke vide, at pengene slet ikke blev brugt på børnene, men på Mavildas dårlige vaner. Tak, herr borgmester. Børnene og jeg er dem meget taknemmelige. Men som sædvanligt øsler fru Mavilda alle pengene væk på sig selv. Så, nu ryger børnenes penge igen. Og på den måde gik tiden. Inden længe blev det efterår, og så kom vinteren. Og så nærmede julen sig. Borgmesteren kom på julevisit på børnehjemmet. Fru Mavilda, sagde han, jeg har gode nyheder. I år har jeg indsamlet ekstra mange penge til børnene. Her er der penge nok til at købe nyt tøj til alle børnene. Og også noget til overs til julegaver. Værsgo, fru Mavilda. Her er 2 poser penge, 1 til tøj og 1 til gaver. Jeg er glad for, at de små stakler slet ikke skal gå rundt endnu en vinter i de laser. Hvor er forresten Judy? Fru Kindle, det er godt, de er her. Jeg har lige givet fru Mavilda penge til at købe nyt tøj til børnene og lidt julegaver. Jeg har bemærket, at børnene er glade for dem, så måske må jeg bede dem om en tjeneste. Vil de hjælpe fru Mavilda med at finde noget rart tøj til børnene? Ja, de ved, hvad de kan lide. Hvad siger de til det? Med største fornøjelse, herr borgmester. Godt, så vil jeg gå igen. Farvel, de damer. Farvel, herr borgmester. Tusind tak. De er alt for venlige. Det var da det mindste. Det må jeg fortælle børnene. Frank, det er Mavilda. Er du frisk i aften? Godt, så tager vi et slagkort. Kom herhen klokken 8, og glem ikke champagnen. Så ses vi. Og snart får vi alle sammen nyt tøj. Men glem ikke at sige tak til borgmesteren for det. Hvis der bliver lidt penge til over, skal vi måske købe lidt rødt fløjl. Så kan jeg sy nogle røde strømper, som vi kan hænge op på kaminen. Men rødt fløjl og julestrømper, det har børnene aldrig hørt om før. Har I aldrig hørt om julestrømper? Så man hænger på kaminen, så julemanden kan fylde gaver i dem? Men I ved da godt, hvad jul er for noget, ikke? Ja, du ved det, Pappy. Men hvad med de andre? Julen. Julen. Nu skal jeg fortælle jer om julen. Julen er en dejlig og lykkelig tid, hvor alle folk er sammen. Venner er sammen med venner. Børn er sammen med deres forældre og bedsteforældre. Og folk går ud og køber deres juletræ. Hvad er et juletræ, spørger lille Jeff. Og det kan Lille svare på. Det er et træ, ligesom Fru Godthåb. Ja, rigtigt. Ligesom Fru Godthåb. Bare ikke så stort. Det skal kunne stå inde i stuen. Har I virkelig aldrig set et juletræ? Men mens Judy og børnene snakker om julen, er fru Mavilda optaget af helt andre ting. Nej, julemanden er ikke en bedstefar. Eller, det er han måske. Måske er han alle børns bedstefar. Men hvordan kan hans kane flyve? Jo, siger Lille, fordi han har sine flyvende rensdyr til at trække den. Det er nemlig rigtige børn. Og alle artige drenge og piger må ønske sig noget af julemanden til jul. Men det har fru Mavilda selvfølgelig aldrig fortalt børnene. Det er skam rigtigt. Det skal bare være et lille nemt ønske, for julemanden skal jo lave gaver til alle børn i hele verden. Og derfor har han travlt hele året, ved lille Lille. Og så spørger hun, om hun må blive den første, der ønsker sig noget. Ja, selvfølgelig må du det, skat. Men tænk dig godt om først. Jeg tabte, når vi tager et spil til. Og så ønsker Lille. Jeg ville ønske, min bamse havde begge sine arme, men det ønske tror de andre ikke, at julemanden kan opfylde. Selvfølgelig kan han det, siger Judy. Ja, jeg har så ondt af ham, siger Lille. Men nu skal julemanden nok komme med en ny arm til dig, bamse. Louis synes, det er et dumt ønske. Han vil hellere have en cykel. Og Marie vil have en fin dukke med sløjfer i håret. Øjeblik, børn. Tag det nu roligt. Julemanden kan jo ikke finde ud af det, hvis I alle sammen ønsker samtidig. Nu tager vi jer en af gangen. Du, Sarah. Nu skal du fortælle os, hvad du ønsker dig af julemanden. Alt eller intet. Er du fra forstanden, Mavilda? Spørger de andre, da hun sætter alle pengene ind på én gang.
Ja, nu kender jeg alle jeres ønsker, så nu sender jeg dem i et brev til julemanden. Helt op til Nordpolen. Ja, de kort kan Boss ikke klare, og det kan Frank heller ikke. Men hvad med Helen? Sikkert nogle tømmermænd. Nej, der er hun. Jeg skulle ud og købe tøj til børnene sammen med Judy i dag. Og jeg har tabt alle pengene. Hvad skal jeg dog sige til hende? Jeg behøver ikke at forklare hende noget. Kom ind. Jeg er klar. Vi skal ikke på indkøb alligevel. Hvorfor ikke? Fordi jeg siger det. Det forstår jeg ikke, fru Mavilda. Børnene glæder sig sådan til at få nyt tøj. Du behøver heller ikke at forstå noget. Gå tilbage til dit arbejde. Vent. Jeg kan høre børnene lege. Er de udenfor? Hør godt efter, min pige. Jeg vil ikke have, at de unger leger udenfor længere. Er det forstået? Nej, de vil ikke have, at borgmesteren skal se dem uden nyt tøj. Hvor du er. Nå ja, nu ved du det. Og nu har du at holde bøtte. For ellers ryger du og dine børn nemlig ud i kulden. Gå så ud og kald de unger ind. Og husk at fortælle dem den gode nyhed om tøjet. Hvad vil de gøre med pengene? Pengene er væk. Og forsvind nu med dig. Du giver mig hovedpine. De små stakler. Hvor bliver de kede af det? Børn, kom her. Alle sammen. Børn, jeg ved, I bliver kede af det, men jeg må fortælle jer noget. I ved det nye tøj, vi havde lovet jer. Det får I desværre ikke alligevel. Jeg ved det, men jeg kan ikke gøre noget. Og der er en ting mere. I må ikke lege udenfor længere. Ikke før fru Mavilda giver jer lov. Nu blev børnene rigtig kede af det. For hvad ville fru Godthåb ikke tænke? Hun ville jo tro, at de ikke kunne lide hende længere. Børn, nu må I ikke gøre det sværere for mig, vel? Jeg ved, I er kede af det. Og jeg kan bare sige, at det er ikke min idé. Jeg ved godt, hvem der har bestemt det, siger Bobby. Det er fru Mavilda. De kan skaffe mig ubehageligheder. Hun ved for meget. Sæt hun taler over sig, og borgmesteren opdager det. Jeg må have hende væk herfra. Hun vender op og ned på alting. Jeg må have hende fjernet. Men hvordan? Borgmesteren vil blande sig i det. Især når det er Judy. Han kan så godt lide hende. Jeg har det. Jeg kan lave en forbryder ud af den søde pige. Jeg gør hende til type, ligesom jeg gjorde med den pige, der arbejdede her før. Det virkede jo perfekt. Men måske skal jeg gøre det lidt anderledes denne gang. Jeg ringer til Mel. Mel, jeg har et job til dig. Jeg har et pigebarn, der arbejder for mig her, og jeg må have hende ud herfra, før hun opdager for meget. Jeg siger, at du har en pakke til mig, og så sender jeg hende ud efter den. Ja, jeg ved godt, at du ikke vil give os noget. Det er jo bare et påskud, mand. Klap nu i og hør efter. Planen er følgende. Du anbringer noget kostbart i hendes taske, når hun kommer for at hente pakken. Ja, det kan jo ikke være så svært for dig med dine rappe fingre, vel? Hør nu godt efter, Mel. Du laver en pakke, og så sender jeg hende ud til dig efter den. Ja, hvad som helst. Jeg er ligeglad, hvad der er i den. Det skal bare se rigtigt ud, og så hun ikke fatter mistanke. Hvad skal jeg så mere gøre? Vent en time, og så ringer du til politiet. Du siger, at hun har stjålet noget, og så kører de efter hende og standser bilen. De finder den forsvundne ting, og bingo, de anholder hende og smider hende i fængsel. Og borgmesteren, ja, når han hører, at den søde pige er en tyv, så går han helt amok, og så bliver hun smidt ud herfra. Det træ er også til besvær. Så længe det står der, vil børnene derude og lege. Især fordi det pigebarn har bygget de ting derude. Jeg må også af med det træ. Det kan ikke gå hurtigt nok. Mel, hvornår kan du komme og fælde et træ? Godt. Jamen, så ses vi efter jul. Jeg skal nok få styr på de dumme unger igen. Og i tilgift får jeg en masse brænde til min egen kamin.
Mavilda, gamle tøs. Samtidig er jeg forbløffet over, hvor snedig du er. Stakkels fru Godthåb, tænker lille Maria, som har hørt det hele. Jeg må sige det til fru Kindel. Her er adressen, og spørg efter Mel. Han har en gave til os, og glem ikke at sige pænt tak. Naturligvis ikke. Jeg siger lige farvel til børnene. Nej, det er der ikke tid til. Du må skynde dig. Her er din frakke og bilnøglerne. Men Maria har noget vigtigt at fortælle Judy. Ikke nu, hun skal afsted. Kan det ikke vente? Nej, det skal være nu. Hun har ikke tid nu. Du kan fortælle mig det. Ja, fortæl det til fru Mavilda. Hun kan hjælpe dig. Nå, jeg tager afsted. Hils børnene fra mig. Jeg kommer tilbage sent i aften. Hvad er det så, du vil fortælle? Det har jeg glemt, siger Maria. Er du sikker på det? Sig mig engang, var du deroppe for lidt siden? Det har jeg også glemt. Har du glemt det? Godt. Jamen, så stik bare af med dig. Gå så. Stakkels Maria. Hvem kan nu hjælpe hende? Hun må tale med de andre børn. Og det sagde hun selv, hun ville gøre. Stakkels mor, hvad skal vi gøre? Det er alt sammen fru Mavildas skyld. Hun er en rigtig heks, er hun. Nå, så det her er jeres mening om mig. Jeg skal lære jer at lytte til andre folks samtaler. I seng med jer. Alle sammen. Det kan de altså ikke gøre mod min mor. Hold bøtte og gør, som jeg siger. Men jeg er sulten, siger Louis. Vi har ikke fået aftensmad. Hør nu her i mig, unger. Nu får pipen en anden lyd, gør den. Det kvindemennesker har forkælet jer, og nu er det slut med det. Fru Kindel mig her og fru Kindel mig der. Jeg vil ikke høre det navn i huset længere. Og hvad angår dig og dig, så ryger I også ud herfra. Jo, der var en ting mere. Hvad er det nu, jeres veninde derude hedder? Kom nu, fortæl mig det. Hvad er det, jeres veninde hedder? De er jo bare ude på at fælde fru Godthåb. Nå, så den lille sladdertaske har allerede fortalt jer det. Ja, jeg fælder hende og laver hende til brænde. Stakkels fru Godthåb. Vi bliver da nødt til at gøre et eller andet. Hvad skal vi gøre? Din mor er også i fare, siger Bobby. Jeg er ikke bange for min mor, siger Papi. Hun skal nok klare sig, men jeg er bange for fru Godthåb, for hun har ikke en chance mod fru Mavilda. Hvad med borgmesteren? Kan han ikke hjælpe os? Men hvordan får vi fat i ham? Telefonen står i fru Mavildas soveværelse. Vi må gå hen til hans kontor, siger Lili. Ja, Lili har ret. Nogen må gå hen på rådhuset. Dig, Papi. Ja, for du er den eneste, der ved, hvor rådhuset ligger. Da I kom sammen med jeres far og mor, var I jo derhenne. Det kan Papi godt se er rigtigt. Men det er ikke så lige til. Hvordan slipper han væk, uden at fru Mavilda ser ham? Du må kravle ud af vinduet, foreslår Sarah. Men vent lidt, siger Papi. Hvis Lakris er her, så er det fordi han er sulten, og han kommer altid på samme tid, 9:00 hver aften. Hvis klokken er så mange, så er borgmesteren gået hjem, og så kommer han ikke tilbage før efter jul. Ved du, hvor han bor? Spørger Bobby. Men det ved Papi ikke. Og Maria har engang hørt ham sige, at han boede langt ude på landet. Så får vi aldrig hjælp, siger Lili. Jeg ved godt, hvordan det ender, siger Maria. Fru Kindel bliver fyret og må rejse, og så tager hun Papi og Lili med. Får vi dem så aldrig at se igen? Nej, vi får dem aldrig at se igen, siger Jeff. Vi kommer til at være her helt alene med fru Mavilda. Og fru Godthåb bliver fældet og lavet til brænde. Det bliver vel nok en trist og ensom jul. Gid jeg kunne lave om på mit juleønske, siger Lili. Julemand, hvis du kan høre mig, vil jeg ønske noget andet. Jeg behøver ikke nogen ny arm til min bamse. Julemand, jeg ville ønske, at du kunne redde fru Godthåb. Jeg laver om på mit juleønske. Jeg beder julemanden om at redde fru Godthåb. Julemanden hører dig ikke, siger Jeff. Den slags ønsker går aldrig i opfyldelse. Vælger de så? Man skal bare ønske. Men det tror lille Louis ikke på.
over for fru Mavilda har fru Godthåb ikke en chance. Det skal du ikke sige, indvender Pappy. Min mor siger selv, at hvis man ønsker noget rigtig meget, så går det i opfyldelse. Og man skal kigge op på stjernerne, for det er dem, der skal bære ens ønske videre. Passer det, spørger Louis. Kan jeg så også lave om på mit ønske? Julemand, den cykel, jeg ønskede mig ikke, den kan du godt beholde. Jeg har ikke brug for den. Jeg har mere brug for at redde fru Godthåb. Men Pappy er bange for, at det er for sent at lave om på ønskerne. Stjernerne skal jo også have tid til at sende de nye ønsker videre. Men så får Pappy alle tiders idé. En af os kunne tage op til ham. Jo, men hvor ligger hans hus? Det ved Maria. Hun har selv en bog, hvor man kan se det. Og julemandens hus ligger ikke ret langt væk fra den by, hvor børnene bor. Det ligger lige her på Nordpolen. Problemet er bare, at der er ikke et eneste af børnene, der kender vejen til Nordpolen. Lakrids ved, hvor Nordpolen ligger. Selvfølgelig. Kan I se den kælk derude, siger Jeff. Vi kan spænde Lakrids foran den, og så vil han trække os til Nordpolen. Det er vores eneste chance. Pas på, råber Maria. Fru Mavilda kommer, og vi er ikke i seng. Du må afsted, Pappy, og hente hjælp hos julemanden. Hvorfor lige mig? Det er da ikke tid til at diskutere nu. Lakrids er her stadig. Skynd dig, Lakrids. Gem dig under en seng. Jeg kunne have svoret på, at jeg hørte den køter herinde. Hvis jeg fanger det dyr herinde, skal alle ungerne få med mig at bestille. Kom så, kammerat. Og så er Pappy klar til at tage afsted. Han har taget nogle varme tæpper med til turen. Held og lykke, siger de andre. Pas nu godt på. Imens var Judy på vej ud til Mel, og hun var meget heldig, selvom hun naturligvis ikke kunne vide det. Har været en ulykke, siger politimanden. Vejen er spærret. Men jeg skal igennem, siger Judy. Beklager, svarer politimanden. De må vende om og køre tilbage. Glædelig jul. Men hov, hvem er det, der gemmer sig der? Du må ikke blive sur, Pappy. Jeg vil altså med. Vi kan passe på hinanden på vejen op til julemanden. Forresten har jeg også taget noget mad med. Se. Jeg huggede den i køkkenet, og fru Mavilda opdagede dig ikke? Nej, for jeg kravlede nemlig gennem vinduet. Men du skulle ikke være kommet, Lili. Fru Mavilda finder ud af det. Når der er mere end ét barn forsvundet, er det ikke så let at skjule. Undskyld, Pappy, men jeg kunne ikke lade min bror rejse alene. Du har nok ret, siger Pappy. Det er rart at være sammen på sådan en lang tur. Kom så, Lakrids. Da de bliver sultne, er Pappy meget glad for, at Lili tog med. Se, Lili. Se skiltet der. Det viser mod Nordpolen. Så er vi på rette spor. Afsted, Lakrids.
Hjælp, Pappy. Hjælp. Hurtigt, tag min hånd. Men Pappys søgen er forgæves. Nu er der kun ham og Lakrids tilbage. Lily er forsvundet. Jeg kan ikke finde hende. Og Lakrids, hvad skal vi gøre? Lily! Lily, hvor er du? Hvor er du henne? Hvor er det rart at være hjemme igen. Jeg er sådan savnet jer. Hvor er Lily og Pappy? Hvad er der? Skjuler I noget for mig? Og så må børnene gå til bekendelse. Lily og Pappy og Lakrids er taget til Nordpolen for at finde julemanden inden jul. Ja, for han skal redde fru Godthåb. Fru Mavilda vil nemlig fælde fru Godthåb, og hun har også en væmmelig plan om at få dem ud herfra, kan Maria fortælle. Og vi vil ikke undvære dem og Lily og Pappy. Jeg må tale med fru Mavilda. Men fru Mavilda er rasende, beretter børnene. Det er dig, der har skabt alle disse problemer. Hvis du ikke havde fyldt dem med alt det sludder, ville de ikke være så umulige. Hjælp mig med at finde dem. Hjælp! Hvor våger du at bede mig om hjælp? Hvis borgmesteren hører om dette, så får jeg ballade. Han giver mig skylden, og så mister jeg mit job. Det er dig, der har skabt al den ballade. Men nu kan det være nok. Jeg er dødtræt af dig og dine unger og det træ. Pak dine ting og forsvind. Du er fyret. Jeg vil ikke se dig et minut mere. Forsvind! Hallo, Frank. Har du stadig den motorsav? Godt. Jeg har et lille job til dig i aften. Ja, jeg ved godt, at det er juleaften, men jeg skal nok betale dig godt for det. Godt, så ses vi om lidt. De børn skal få deres livs bedste julegave. Forsvind ind i huset med jer. Nu! Ellers skal I få med mig at bestille. Nej, de må ikke fælde for Godthåb. Beklager, børn, men jeg har bestilt til det. I må da gerne blive og kigge på. Kom så i gang, Frank. Men så bliver det for meget for Judy. Hvad er meningen? Ingen fælder fru Godthåb, før vi har talt med borgmesteren. Forsvind for det træ nu. Frank, tænd bare for motorsaven og gå i gang. Men de har omringet træet. Gør, som jeg siger. De fjolser skal nok forsvinde. Vis dem saven. Ja, det er dig, der bestemmer. Men hvem dukker op i samme øjeblik? Herr borgmester, hvor er vi glade for at se dem. De kunne ikke være kommet mere belejligt. Sluk for den maskine, jeg kan ikke få ørenlyd. I skal altså bare vide, at det ikke var min idé. Hvad snakker de om? Må jeg godt få at vide, hvorfor I alle sammen står ude i sneen juleaften? Men hvor er Lily? Hvor er hun? Hun er forsvundet, mor. Hvad mener du? Ray? Sig det nu, Pappy.
hvad der skete med Lily. Hun faldt ned fra klippen hele vejen ned, og jeg kunne ikke finde hende igen. Så sætter borgmesteren sig i gang. Vi må straks lave et redningshold, siger han. Vi må finde den lille pige. Men sig mig, hvorfor gjorde I sådan en skrækkelig ting? Undskyld, herr borgmester, siger Papi, men vi blev nødt til at gøre et eller andet, før fru Mavilda fældede fru Godthåb. Øjeblik, en af gangen. Kan de ikke fortælle mig det hele, fru Kendall? Jo, fru Godthåb er det grantræ her, og børnene holder så meget af det. Forstår de, herr borgmester? Børnene savnede en voksen, der kunne hjælpe dem og snakke med dem, når de havde det dårligt. Så derfor opfandt de denne ven, og de døbte træet fru Godthåb. Hende kunne de altid tale med, og hun lyttede altid til dem. Og da børnene hørte, at fru Mavilda ville fælde fru Godthåb, måtte de gøre noget. Træet er deres et og alt. Deres legeplads, deres ven. Øjeblik. Hvad er der blevet af alle de penge, jeg er kommet med? Hvorfor har Mavilda ikke købt legetøj til dem? Og se på dem. Man skulle ikke tro, de har fået nyt tøj i årevis. Tænk, hvis tilsynet kommer. De spørgsmål er det nok kun fru Mavilda, der kan besvare. Hvor er hun? Hun var her lige før. Fru Mavilda, hvor de end er. De har kommet op på mit kontor i morgen. Jeg vil gerne have en forklaring. Og de har at komme. Og sig, at hun ikke må fælde fru Godthåb, siger Louis. Bare rolig, lille ven. Jeres træ, jeg mener, fru Godthåb, skal ingen få lov at røre. Det er noget, I tror, unger. Pågrib den kvinde. Tilbage med dig. Ja, sådan går det. Hun blev ramt af et lyn. Og hvad er det? Ho, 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 ho. Glædelig jul alle sammen. Og det blev vel nok et dejligt gensyn. Hvor havde Lily savnet dem alle sammen. Og hvem havde savnet Lily allermest? Ja, Bamse havde fået sin julegave, en ny arm. Og så må julemanden videre, for han har jo mange andre børn, han skal sørge for sådan en juleaften. Glædelig jul alle sammen, råber han, da han drager videre. Hør efter alle sammen, råber borgmesteren, der er kommet i rigtigt julehumør. Jeg erklærer hermed dette træ for fredet, og derfor skal det blive stående, så længe det lever. Jeg udnævner hermed træet, jeg mener fru Godthåb, til byens officielle juletræ. Og dig, Judy, tilbyder jeg posten som leder af børnehjemmet. Hvis du altså har lyst til det. Herr borgmester, det vil være mig en stor ære. Øjeblik, siger Ray. Den stilling kan du da ikke sige ja til. Nej, for du er alt for travlt med at passe dine egne 9 børn. 9 børn? Men Ray, vi har da kun 2 børn. Mener du det? Ja, fra nu af skal de have en mor og en far. Ray, jeg er det lykkeligste menneske i verden. Kom hen til os andre. Nu skal vi have det rigtig dejligt. Glædelig jul. Ja, det endte jo godt. Og den lille by fik den dejligste jul, den nogensinde havde haft. Lily og Papi var hjemme igen, og de andre børn havde fået en far og en mor. Ray og Judy blev sat til at lede børnehjemmet for de børn, der kom sidenhen. Borgmesteren fik et smukt pyntet juletræ,
Og fru Mavilda, ja, fru Mavilda blev faktisk meget god og sød. Og efter hvad vi har hørt, blev hun ansat som Judys medhjælper på børnehjemmet. Nej, I skal ikke være nervøse for fru Mavilda. Hun opdagede nemlig den juleaften, at det altid er de gode, der vinder. Og så er historien slut. Glædelig jul alle sammen.